Klokken er 7 minutter over 15. Det er fredag den 27. november 2020. Og vi indtaler den her besked som en fortsættelse fra vores tidligere besked. I dag swipede jeg alle mine swipes til højre på Tinder, uden at modtage overhovedet en eneste match. Og i går, som I jo ved, så modtog vi jo 6 match på Tinder, da vi lige havde downloadet Tinder, og vi har haft telefonen slukket. Og vi havde jo så skrevet til alle 6 på Tinder. Og vi havde modtaget svar fra 2 asiater og en halv dansker. Hvor vi havde skrevet frem og tilbage, som om der var hul igennem. Og vi afviste jo så hen, der var halv dansker, der var ikke nogen interesse. Der var faktisk ikke nogen interesse for nogen af dem overhovedet på Tinder af de match, vi havde modtaget. Og så havde vi skrevet lidt frem og tilbage med de 2 asiater. Henten ene var kineser, og henten anden var fra Japan af. Yderligere heller ikke nogen interesse overhovedet. Og vi var jo nysgerrige omkring det i virkeligheden egentlig var dem, som ejede profilen. Så en kineseren, efter en dialog, sagde hun, at hun skulle til Sverige, og hun godt ville have nogle venner. Den eneste ven skrev hun godt nok i Danmark. Og hun fik jo så, jeg fik så hendes WhatsApp. Men af erfaring, så ved jeg, når jeg tilføjer nogen på min WhatsApp, så kan jeg ikke få nogen frem i søgefeltet. For det er, hvad der sker, når de går ind og låser WhatsApp, så kan man ikke søge på folk. Så hun fik så min WhatsApp, for jeg var lidt nysgerrig, hvad der egentlig blev afsløret. Og da jeg havde tilføjet hende på min WhatsApp, så fremstod det også som om, at hun ikke var i Kina, men muligvis i Sverige eller Danmark. Og det var, fordi hun spurgte, hvorfor jeg ikke var på arbejde. Og hvis man sidder helt over i Kina, så tror jeg ikke, at det er et spørgsmål, man stiller til nogen helt herovre i Danmark. Så min mistanke var på, at det her muligvis var en af mine naboer, som sad og skrev til mig fra den profil af. Så kan vi så yderligere også stille spørgsmålstegn til, om folk i virkeligheden egentlig kan tilføje mig på WhatsApp. Så vi havde så yderligere gået ind og skrevet til yderligere 2 danskere inde på Tinder. Og hent den ene, hun svarer. Og der var en dialog. Men så forekommer det, at en fra nummer 8 er nede i kælderen, uden at have noget ærne nede i kælderen. Og herefter bliver jeg afvist efter en vittighed. Og der kan jeg så stille mig spørgsmålstegn yderligere også, om det rent faktisk har været vedkommende, jeg har snakket med. Den her person er mulat, og muligvis ikke dansker. Eller det ved vi i hvert fald, hun er ikke dansker, hvis hun er mulat.
Sådan er det. Basta. Og ja. Og det var lige op til et vagtskift. Og efter det vagtskift, så modtager jeg også noget på min snap fra to, som jeg har tilføjet, hvor jeg ved, at det ikke er reelt. Hvor jeg ved, at det er blokket. Og nu er det sådan, så de er så stupide op i deres hoved, at dem, som har overtaget de profiler, på min snap, og sidder og skriver i stedet for de piger, som jeg har tilføjet, er informeret omkring, hvad jeg skriver på Google. For nu har jeg skrevet noget med Omegle, har jeg også nævnt for jer derude. Og vedkommende nævner det over for mig, hvilket ikke er tilfældet. I ved også, at jeg har nævnt over for jer, at Omegle ikke virkede, efter jeg havde trykket ind på Google, så forekom der en blokade på Omegle. Dagen efter var der en blokade på, så serveren, der var simpelthen ikke nogen forbindelse til serveren, efter jeg havde siddet ind på min iPad på Omegle. Så de har i hvert fald registreret, hvad jeg har søgt på Google, de svin. Og men dagen efter igen, så var der åbnet op på Omegle. Men så forekom det bare sådan, at hver gang der skulle en ny bruger igennem til mig, så skulle jeg trykke nogle bødler ud. Det kender I godt, for man ikke er en robot. Normalt så forekommer det kun én gang. Men det her, det gjorde den så hver gang, at der kom nogen igennem. Så skulle jeg trykke de bødler ind, for jeg ikke var en robot. Så vedkommende er godt informeret omkring min færden på Google, som går ind og blokerer for dem, jeg tilføjer på min snap. Og når jeg da er sådan, så når hun skriver i det her vagtskift til mig, så svarer hun ikke, hvorfor at der skal absolut lige gå 3 dage, før hun svarer igen. Og hvorfor det altid forekommer på et vagtskift på bogpælen. Men jeg kan jo se det. Jeg kan jo se, at det er blokeret jo. Og jeg vil gerne takke af nu.